on fire. I feel it in the air, telephone wires above, or sizzling like a snail. Honey, I'm on fire. I feel it in the air, telephone wires above, or sizzling like a snail. Honey, I'm on fire. Okay, så I blev faktisk alle sammen snydt med, at det var sidste part 2, det var sidste slutningen, ikke op endnu? Part 2 var slet ikke slutningen. Så nu laver mig og Benno den. Prøv at se, om vi kan få den til at starte. Og vi har altså 2 monster heroppe, og så regner vi med at lave det til sådan en fucking boldscooter. Jeg skal lige bruge lys, fordi jeg ved sgu ikke. Prøv at gøre det. Okay, så jeg lige sendt Benno hjem for at få en tændrørsaftræk, fordi det her tændrør hej. Fordi det her tændrør gør, det der fucking gnist på, så vil vi tage den der ud, selvom der gnist i den. Ja, og så nu er der lige pause. Nu har vi lige fundet mad. Og vi har lige lavet sådan en ny af de der skruer til gaskabel, fordi den anden, den får jeg sgu væk. Jeg ved ikke, hvor den røg ind. Den var væk. Den ligger på græsset. Så jeg ved ikke, om mig og Benno, vi måske kan starte den, men det kunne være fedt. Det kan være nu. Og det er ham, der står, vi siger, at jeg ikke skal spille det. Men det kan jeg altså ikke. Det er alt for spændende. Okay. Den er lige nu. Den må ikke have bundgas, den er sådan halv gas. Giv bundgas. Okay, det gør jeg. Giv lidt mere start. Ja, så det var bare sådan et brutalt minut, hvor vi bare så sparede i kikser. Men den gad virkelig bare ikke at starte, så ja, det var ikke så godt. Så vi ved ikke lige, hvad der er galt. Ja, GG. Okay, vi skal lige have Benno til at kaste en trykfjeder efter mig. Hvorfor glemte den? Nå, den der. Jeg står altså om på den her side, så. Ja, du må fandme ikke ramme mig. Hvem kommer? Shit! Wait good på Rema. Fandme ikke rabat på noget. Nu er det en ny der, nu må jeg i gang igen. Med vores indkøbsvogn. Ja. Og vi er stadig i gang med at lave LED-bar og klistermærker og sådan noget. Og den der skal lige fedtes op. Og så laver jeg klistermærker på den her. Så skal jeg prøve at se, om jeg kan starte den her op. Og så udstødning og alt det der til ham her Stos. Så vi lige, han er i gang med at prøve at sætte cylinder på det der. Den til at køre. Den er fucking clean. Ja, så nu er Anton. Jeg har lige fået sat baglygten ordentligt på. Og så Anton her. Han har fået sat stus på og et karburator på. Og så skal vi bare have udstødning på. Ja, og så kan den måske køre, det håber jeg det. Jeg har lige fået lavet noget mere længere ledninger. Så skal jeg det på. Og så skal jeg have oil op den her kickstarter. Ja. Men hvad var det? Der var sådan noget scooterledningsnet. Hvor meget nu prøver Anton at starte. Så vi ser, Så her prøver vi den der bare. er god knister og alt lort at komme på. Går rundt som 10 minutter, bare giver nogle spark. Ja, nogle gange så laver den lige sådan. Men den gider sgu ikke starte sådan rigtigt, så ja, vi må prøve med at starte spray. Kom nu lidt. Hold nu kæft. Nu skal vi til at med. Ikke. Ja, så par 3, jeg tror bare, jeg gider ikke have den med, jeg tror bare selv det nu, men I kan, hvis I køber den, så er der fucking LED bare kommet op, frontskjold er kommet på,
pisse mange fede klistermærker og også klistermærker på sædekasten. Så lige et her. Malet forlæg, som jeg ikke ved du, fordi jeg ikke lige har haft den startet. Men ja. Det kickstarter-skjold, det der sidder ikke på endnu. Den her skal jeg også lige skrue ordentligt på. Ja. Yeah. Men jeg tror også, vi giver den her. Og så skal jeg også lige skrue sædlerne på, og jeg kickstarter-skjold på, det der på. Så jeg tror bare, at jeg sætter alt på, og så sælger jeg den. Så det skulle alle det vilde tid. Ikke kyrkin, men meget mere hissigt. Så jeg lige kommer at lave rådet lidt op og få den her motor til at blive god. Og så kommer jeg bare ud, så skal jeg bare høre ned på min fucking tag. Og så er det bare fucking sned, åbenbart. Altså, kig på mig, det er sned jo. Hvorfor er det sned så meget? Altså sådan, det er ikke meget rigtigt, men det er sådan, jeg fucking meget stadigvæk på kigge lygtepælen. Hold kæft, hvorfor er det sne så meget? Jeg ved ikke, det var måske gået 10 minutter siden jeg hørte det første. Jeg lorter her i alt det, jeg skal. Ja. Så vi har lige fået samlet den her lidt mere. Færdig den her. Vi har fået karburator og stus og suspension på kobling af det der. En vase og en bagplade. Med tænding her. Jeg ved ikke, det er ikke det bedste, men jeg kan bare lige gå og samle sådan noget her. Og så fordi, jeg tror den bliver nemmere solgt, hvis den er sådan halvsamlet-agtig. Fordi nu sidder der for eksempel kobling og sådan noget på, og det er på, i forhold til bare en ren blok, hvor det bare er mega tomt. Jeg tror den bliver solgt nemmere sådan der. Men nu rydder jeg op og skår ind, for der er koldt, og det sneer jo, så der er fucking koldt væk. Jeg har ikke tændt varmeblæsen, fordi jeg tror, jeg skulle være i sådan 2 minutter. Det skulle jeg ikke. Sådan en halv time. Ja. Så nu er vi kommet hjem til Jonathan igen. Og nu skal vi ud og købe på Sackboards. Ja, vi laver lige en cold start her på den her fucking hissige hotdog her. Den er tunet sådan, hvor hurtigt kører den sådan 120. Ja, 120, det er altså fucking vildt. Jeg kan også høre den på den, hvor hissig den er. Nej. Fuck, den er klikket sådan knækket, så den rører. Nej. Shit, den kan ikke rigtig tage gassen. Ja, det går nok. Starter dog. Første hug, kan vi godt kalde det. Jeg er too fast her. Lad den lige stå lige varmt lidt op. Så er vi ude og køre på Sackboards. Ja, kom med det. Prøv at se med det. Oh my god. Gør det igen, hop. Gør det igen. Nu er jeg kommet ned til Messi. Jeg ved ikke lige, hvad han laver med sin udstødning. Den er fucking fed jo. Skal I høre? Det er sådan en straight pipe. Jeg tror, den sidder flammer. Men hvad sagde du, havde du fundet en svejse? Den er selv svejse julegave. Fuck, hvad sejt egentlig. Det er fucking lækker. Var det godt at være på ferie? Det lyder ikke hårdt. Kom så, ja! Okay, så nu er vi kommet til min far. Vi er lige i gang med at få
karburator med her. Fordi så skal vi have 9 mm banan på. Ja, men så kom der er jo kun, den er gået lige op, så det er ikke helt, det er så godt, så jeg skal have købt en 90 grader, 70 grader knæk, og så ved jeg heller ikke, den kan jo heller ikke dyses helt op, den her, fordi jeg ikke dyse, så dem skal jeg også lige have købt. Men ellers så tænker jeg bare, at vi sætter den på, prøver for den til at starte, så den kører godt, og så køber jeg de 2 svanehals til. Så ja, og så skal jeg lige sætte det her til en. Jeg kommer her klokken 6:30, sådan cirka. Bum, så er vi på karburatoren klar. Der kommer de her 2 dutter på olie og vakuum. Og så benzin den der. Det går lige her igen. Og så har vi den gamle her. Med chokolade og fis der. Det skal vi fikse. Og så har vi den på her. Stustykket på her. Vi skulle lige lave lidt ekstra tilpasning til. Og så den her gummiting over. Og så fandt den her. Fandt jeg den nu hedder. Automatisk. Det er sådan, det skal vi lige have pillet fra hinanden her i det her stykke tid. Nu er den her kommet på. Så nu skal jeg bare karburatoren på, og så sætte den i. Så bum. Så vi har fået karburatoren på nu. Og vi skal bare have luftfilter på, jeg ved ikke, om jeg venter med det. Og så skal vi have den der på nu. Og så er den egentlig fint nok. Så skal bare have benzintank over der. Og så på, og så måske lige lille lækker luftfilter. Så den der, jeg har kvikgas, men den er ikke kommet på, så jeg bestiller en kvikgas og universal gaskabel. Men den kom på, og så jeg gør nok, kom nu lidt. Så har jeg sgu lige fået solgt alt det der. Og så har jeg fået sat et sådan halv luftfilter på. Og egentlig ikke fået skruet, men jeg har fået den til at starte alt det, der var rimelig nemt. Skal jeg bare lige give det gas og sådan noget. Men ja, den kan ellers rimelig godt starte, og sådan kører godt og sådan noget. Ja, men så skal jeg bare lige have universal gaskabel. Så skal jeg lige have kvikgas på. Så skal jeg nok også have 90 grader svanehals hertil. Og luftfilter. Men det her luftfilter her, det virker overraskende godt faktisk. Det er meget lækkert. Okay, så den er begyndt at lyde fucking sindssygt. Men det har snedet med meget, der er mega meget sne, så man kan ikke køre på den, så det er mega fucking glat ud. Så det var drifter, men jeg har lige prøvet at køre med sådan, og den kører fucking godt. Sådan, og jeg ved ikke, den lyder mega godt, så jeg ved ikke helt, om jeg gider bestille dyser, men jeg tror, jeg bestiller luftfilter, og så universal gaskabel, og så den der svanehals 90 grader. Og så tror jeg måske, det kommer mandag, og så kan jeg komme op og rigtig teste den, hvis det ikke også sneer der.